Hej folk, så velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, hvis til at spille noget mere American Truck Simulator. Jeps, vi skal sådan set til at videre. Sidste gang, der fik vi kørt en 2 ture, og jeg regner lidt med, at vi får kørt sådan, så vi kan få købt en ny lastbil i dag. Det kunne være så lækkert, fordi som det ser ud lige nu, så låner vi faktisk en, eller vi tager faktisk bare, hvor det hele er sat op til os. Og så skal vi ikke tænke på mere på det, når vi er færdige med at køre. Det er sådan set også fedt nok, men det er altså bare lidt federe at have sin egen lastbil. Men i hvert fald, jeg går ind her i fragt, og så trykker jeg på hurtige job. Og så kigger vi lige, hvad vi har at se til her. Vi har noget husholdning til Essenberg der, vi har noget til Fresno der, spånplader osv. osv. Okay, jeg tror vi har en her. Vi har en fra Oxnard i Californien til Bakersfield i Californien. Det er en tur, det giver 2800, den er ikke så vildt lang. Så jeg tænker lidt på, at vi tager den, fordi så kan det være, at vi kan nå en til, og så har vi faktisk nok til at kunne købe vores egen lastbil. Jeps, vi er sådan set bare good to go, og vi har de her jernrør, de ser rigtig godt suret fast her. Det tager cirka 3 timer og 11 minutter, så vi skal bare i gang. Og det, der er så fedt i USA, det er, når du er sådan, du skal til højre, så må du faktisk godt, køre over for rødt, hvis der er sådan, der ikke er nogen, der kommer i vejen for dig. Så det er jo, sådan set fedt nok. Det skal man lige vende sig til, når det er sådan, man ikke er vant til at ligge og køre her i USA. Men i hvert fald, når man skal lige over, så gælder reglerne som i Europa, så holder vi bare stille. Så er vi godt på motorvejen, og nu håber jeg på, at det bare er lige ud. Godt nok, så skal vi godt nok svinge her, men det ser ud til at være en svingning over på en anden motorvej. Så det er jo sådan set heldigt nok. Jeg mener i hvert fald, at Bakersfield, det er den her vej, så det er jo super. Så vi følger den bare, giver den gas og følger trafikken, og sørger for at få så lidt bøder som overhovedet muligt. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my choo-choo love, choo-choo love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah. Turn it up, turn it up. On a higher level. Turn it up, we got this. Så ser det ellers ud til, at vi sådan er kommet til en motorvej igen. Jeg er desværre lige kommet på sådan bag 2 lastbiler her, der kører lidt langsomt, så det er lidt noget skidt. Men i hvert fald, den mener vi er fremme her om 1 time og 53 minutter, så lad os prøve at se, om vi ikke kan indhente lidt tid der. Okay, vi er simpelthen lige kommet i den situation, at jeg kom til at dreje af ved det forkerte sted her, men det ser ud til, at den godt kan nå at reddes. Vi kommer sådan set samme sted hen, ser det ud til, så det gør ikke så forbandet meget. Fordi vi er i hvert fald fremme her om 1 time og 49 minutter. Vi har lige taget en lille omvej åbenbart, for den stod på en 50 minutter før. Men hvad fanden? Jeg har altid drømt om at komme til Californien, så hvorfor ser vi ikke bare, hvad der er digitalt i stedet for? Så er vi ankommet til Bakersfield, og vi har et lille stykke vej endnu. Det ser ud til, at vi lige skal ud på en lille omvej her, men det var simpelthen fordi, at jeg ikke lå i den rigtige vognbane op på motorvejen. Vi ville faktisk have været fremme her for lang tid siden, men vi tog lige en omvej, det gjorde vi da. Nu er der en masse her fuldt stop, vi lige skal have kigget på her. Det er altså også irriterende. Men i hvert fald, om lige godt 44 minutter, så skulle vi gerne være fremme. Og
Ja, det skulle gerne være lige hernede, så jeg håber på, at det er til at komme af med de her jernrør her. Så er vi i hvert fald fremme, og vi skal bare have fundet ud af, hvor vi skal placere den her hen. Jeg tror bare, vi tager en spil sikkert i dag. Det giver 15 XP, men så er det altså også lige til at komme af med, medmindre man fucker det helt op. Men lad os nu håbe på, at vi ikke gør det, fordi vi skal bare placere den langs de garager her. Og så bliver det jo spændende at se, om det kan lade sig gøre. Det kunne det. Bum. Trykker på T. Og så siger vi tak for jobbet, vi beklager lige forsinkelsen lidt, men vi er her med en fremragende, og får altså næsten $2,900 og en masse erfaring. Sådan. Så i hvert fald, vi er oppe på $108,500, og vi kan vist låne lidt af banken her, så det siger vi ja tak til, og vi kan låne lidt mere, sådan. Så det vil sige, at nu burde vi faktisk godt at kunne købe en lastbil. Jeps, og det som jeg havde tænkt mig at købe, det var den her Kenworth V900 Daycab. Fordi de andre, det har jeg ikke sådan helt vildt meget råd til. Den her, den synes jeg bare, der er fesen. Jeg synes virkelig, den ser fesen ud. Jeg kan godt lide det der old school look. De her decaps, de har. Godt nok så koster den her 131.000, så den har jeg altså ikke råd til. Men ja, hvis det er sådan, vi kigger lidt videre her, så kan vi få Kenworth. Se her. Bum. Sådan V900 Aerocap Sleeper her, hvis det skulle være. Ja, det er sådan lidt det, vi går efter, men det er altså 172.000. Så vi må nøjes med en lille W900 Daycab til at starte med. Vi kan kigge lidt på dem her, det må være opgraderinger. Det er godt nok, så er vi ikke så meget, råd til noget. Men vi har i hvert fald den der. Og vi har den der, det ser fint ud. Jeg tror ikke rigtigt, der er noget som sådan, vi kan sætte i den. Altså, vi kan selvfølgelig få den i en anden farve. Jeg tænker lidt, hvis nu vi tager den i blå, hvad vil det gøre? Sådan lidt mørkeblå her. Sådan der. Vil det give godt, eller hvad vil det? Det vil give 1700. Ja, det har vi råd til, så det kan vi godt tage. Har vi nogle ting herude, vi kan sætte på? Og så vi har noget horn. Boom. Jeg har også noget lys, vi kan sætte på, hvis det skulle være. Sådan der. Og sådan der. Og ja, sådan kan vi blive ved. Men i hvert fald, vi har sat på til 122.000. Vi har 128.000, og vi skylder banken en masse penge, så vi har slet ikke tid til at være herinde. Jeps, jeg holder nu ved min garage i Californien, i min helt egen lastbil. Det er sådan set fedt nok. Så det, jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal have fundet ud af, hvad jeg skal køre med, og hvor jeg skal køre hen. Og i dag, der skal jeg faktisk prøve noget nyt. Okay, det der sker nu, det er simpelthen, at jeg er logget ind på min World of Trucks account. Så det kan I også se, den flotte fyr, der sidder der. Det er jo ikke bare en computergenereret ting. Det er mig, som der sidder der. Så det er jo sådan fint nok. Ja, jeg vil hoppe ind i spillet her og fortsætte stille og roligt. Og så skal vi nemlig prøve at få nogle jobs på en anden måde. Jeps, det jeg vil gøre nu, det er simpelthen, jeg vil gå ind i fragt, og så vil jeg trykke på eksterne kontrakter. Så synkroniserer den lige, og så som I kan se her, så viser den faktisk kun sådan jobs fra Los Angeles, og hvornår de udløber, hvor meget de giver, osv. Dog så har jeg ikke så meget tid på mig lige nu, så derfor kan jeg ikke lige tage en helt vild lang tur. Så jeg tænker lidt, altså der er noget byggerihuse her, det lyder indtaget meget spændende at køre med det. Den tror jeg bare, at vi snupper. Den vil give 4.200,
hvilket der svarer til $19.26 per kilometer. Sådan der, så er den simpelthen klar til at blive taget op her. Der er 46 minutter, før vi er fremme ved vores mester her, og vi har altså 11 timer tilbage, så må ikke, at vi når det hele. Det var da godt nok en træls politibetjent, der var lige kører og giver mig 2 fartbøder for at gasse op. Det er ikke godt. Det er det altså ikke. Så vi skal altså bare væk fra den her by af, men det er bare lidt svært, når der er sådan er bare røde lys alle vejene, og man ikke engang skal til højre. Det er altså også uheldigt. Der er bare ikke andet end røde lys i den her by her. Hold da helt op. Altså, jeg laver ikke andet end at holde stille, simpelthen. Og jeg tør jo knap nok at overhale nogle af de lastbiler her i frygt for at få en bøde. Men ja, som det ser ud lige nu, så har vi lige det her lyskryds her, og så skal vi til venstre. Så håber jeg på, at det kommer til at være en lille smule bedre. Nå, jeg magtede ikke lige at holde for det sidste røde lys, og den kørte jeg altså over. Men der måtte jeg altså også lige punge, jeg tror det var $400, det lige trak af min konto der. Det var sådan ikke helt heldigt. Men jeg blev lidt træt af, at jeg lige blev snydt her, så ja. Nu er jeg i hvert fald ude på noget motorvej, så der skulle vi gerne have lov til at give den noget gas. Vi har 27 minutter, til vi er fremme for at hente den her last, vi skal have med de her byggerihus. Og så ser vi, hvordan at den tid den kommer til at gå. Så fik vi sådan set lettet, eller sat traileren på her. Nu er det bare afsted igen. Og så håber vi på, at vi kan tage den rigtige vej den her gang. Fordi det er en tur på en 3 timer, og den giver $4.000. Så det er sådan set fedt nok. Så ja. Vi giver den gas og håber på, at vi ikke løber ind i nogen større forhindringer og røde lys på vejen. Men i hvert fald, imens vi ligger og kører her, så vil jeg godt lige fortælle, at det som jeg sådan gjorde her, det var, at jeg har connectet min World of Truck account til mit American Truck Simulator. Og det hjælper mig nemlig til, for hvis nu jeg vil have lyst til at spille noget online, så vil det faktisk gøre sådan, at hvis man var i samme by, så kunne man faktisk tage de samme ture. Så derfor så tænker jeg lidt at invitere dig derude, hvis du sidder med American Truck Simulator. Så hvis det er, du har lyst, så sidder jeg faktisk på min stream i aften fra klokken 5:30 eller 6:30, 18:30. Der sidder jeg online og spiller det her spil. Og jeg sidder nok også i den her truck, tror jeg. Så hvis du er med ind og tjene lidt penge, så synes jeg, at du skulle tage og connect din World of Truck account. Det er faktisk ikke så svært. Det gælder faktisk bare om at have den, og så tryk på forbind og indtast dine koder og mail og alt det der. Så er det faktisk lige til. Fordi så på den måde, så kan vi faktisk tage akkurat de samme ture, uden at man skal vente på hinanden eller noget, og det er super fedt. I hvert fald, link til min stream, den er nede i beskrivelsen. Og husk nu, det er i aften klokken 6:30. Jeps, vi nærmer os simpelthen destinationen, og ja,
Det er sådan set fedt nok. Jeg sidder lidt og tænker på, jeg er faktisk vild med de her lyde, de her American Trucks her, de sådan kommer med. Det eneste, jeg sådan set er lidt nørdet, eller lidt sådan irriteret over, det er, at hornet, det lyder så fæsen her. Det er altså ikke meget trukket over. Jep, så er vi sådan set ankommet til Barstow, og det bliver vildt spændende at se, hvad de siger til her. Fordi at jeg har taget dem her eksterne jobs i samarbejde med World of Trucks, så tager den faktisk og sender mine sådan indtjeninger og datas til hjemmesiden. Så det vil sige, at jeg kan faktisk gå ind på min profil og så se, hvad jeg har lagt og kørt med alt muligt. Det er faktisk lidt sygt spændt på at se. Om den allerede kan tage det med, ligesom jeg er færdig her. Men i hvert fald, jeg er fremme nu. Og op. Og jeg vælger simpelthen lige at spille den sikkert her. Boom. Og det skulle være herhenne af, ser det ud til. At det prøver sig. Ja, det er nemlig lige her. Så vi kører herhen. Og så håber vi lidt på, at den gider at tage den. Det gad den ikke. Det gad den der. Sådan der. Vi trykker på T. Og så håber vi på en fremragende levering. Den synkroniserer i hvert fald lige med det samme. Lad os se her. 231 km på 19 minutter. Jeg tror, det var 19 minutter i alt faktisk. Men i hvert fald, de her byggerihuse, de blev i hvert fald leveret fra Los Angeles til Barstow. Og vi får en bonus for kompetence her, plus 41. Den er sådan set fed nok. Og vi trykker simpelthen fortsæt og takker, at vi er kommet i niveau 2. I niveau 2, jeg tror bare, at vi tager en lang afstand, fordi det er det mest rigtige at gøre. Men i hvert fald, det var det for den her gang. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du gad at se med. Og husk nu, det er i aften kl. 18.30 på Twitch. Jeg sidder og spiller American Truck Simulator online. Og jeg sørger for at bruge dem her eksterne ting her, sådan, så der er sådan, at folk, hvis der er sådan, I sidder derude, gerne vil køre med, så er der også plads til det. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med alle sammen, og indtil næste gang. Hej hej!